Hej, vægt! Så blev det marts måned, og jeg håber, du er spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Denne her video er til vægt, sol, måne og ascendant, og jeg opfordrer dig altid til at se din måne- og ascendant-video også. For nogle måneder der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil opfordre dig til at kigge i teksten under videoen her. Der kan du altså se, hvad det er for nogle arrangementer, jeg deltager i. Og du kan se, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt. Der er link til de smykker, jeg har på. Og meget andet spændende. Om ikke andet, så tjek mit website ud. www.spirit-box.dk, hvor du altså kan erhverve de her lækre kort, jeg har brugt i videoen, de smykker, jeg har på, og meget andet lækkert. Jeg vil lige fortælle, at jeg kommer på bolig- og livsstilsmessen i Odense i Marielystcentret her den 5. og 6. marts, og der er stadigvæk fribilletter, så er du interesseret i at få en fribillet, så skriv til mig. Så er det altså muligt at finde det. Men når det så er sagt, så må vi hellere komme i gang med din læsning. Interessant måned. Du starter sådan lidt teenage-sur. Nej, gider ikke. Det går kun godt for alle de andre. Det lykkes aldrig for mig. Det er bare svært at være vægt i øjeblikket. Prøv at se, hvordan den her skildpadde tyr sidder på sin sten og er dybt bedrøvet over, at den har tabt alle bærerne, men den lægger ikke mærke til, at delfinen kommer bagfra med et bære, der er fyldt til den. En mulighed, der åbner dine øjne. Noget, der virkelig falder på et tørt sted. Spørgsmålet er blot, om du er klar til at tage imod den her mulighed, den her nye begyndelse. Og hvad er det for en begyndelse, der er tale om? For mange vil det omhandle kærlighed, men det kan også omhandle nyt arbejde, et nyt projekt. Bærenes S er en ny begyndelse på noget kærligt, noget hvor du tager hånd om dig selv, om dine egne følelser, dit eget behov. Måske er det på tide, at du ændrer nogle destruktive vaner. Det kan være på et følelsesmæssigt plan, for det er bærende, vi har med at gøre her. Der sker i hvert fald noget nyt på det følelsesmæssige. Og fordi der er så meget kærlighed i luften, så det er altså det, jeg tager udgangspunkt i. Men det er en generel læsning, så derfor kan det her være drømmejobbet, der kommer din retning. En mulighed, du ikke havde set komme, der åbner sig for dig. Og det behøver ikke at være kærlighed. Det tror jeg, hvis det har fået gjort klar nu. Og det er jo bare sådan, at der er ikke noget, en god kop kaffe ikke kan løse, eller kop kakao, eller glas vand, alt efter hvad man er til. Men vi har kaffekoppen, og vi har bæret i baggrunden. Jeg har altså lyst til at sige, at det kan være noget, der kræver sin tid og nogle snakke, det her proces. Det du kan forvente af situationen, det er utroligt positivt, for du får de ni bærer overflødskortet, mulighedernes kort. Så begynder det at dryppe på degnene, det begynder at spire i dit inderste. Det her, det er en mulighed, en fed mulighed, der byder sig. Og du har ikke set det komme. Fordi du sidder bare der på din sten og er ked af alt det, der ikke rigtig lykkes for dig. Imens universet gør sit for at komme dine behov, dine ønsker, dine manifestationer i møde. Og det kommer. Det kommer snigende, og det kommer fuldstændig ligesom, at vi starter med et ordentligt tordenvejr, hvor der bliver renset ud i energierne. Og næste dag, når vi vågner efter det her tordenvejr, så dufter det bare så dejligt, og solen skinner, og vejret er godt, og universet siger bare, vent,
nu er din tid kommet. Så spørgsmålet var, om du er klar til at stå ud af sengen og kigge ud af vinduet og se på alle de muligheder, der kommer din retning. Fordi forandringer, det kan ikke undgås at ske, når lykkehjulet træder i kraft. Og se, hvordan Alice i Eventyrland løber efter kaninen, løber efter mulighederne. Og det her, det kan også være lidt en tidsfaktor. Jeg får i hvert fald lyden af et ur, som tikker i baggrunden. Så det kan altså også være, at du føler dig lidt tidspresset. At det er en måned, hvor der i forvejen er rigtig meget at se til. Så du løber lidt i den her transformation. Men jeg ser, at det gør dig godt. For kigger vi på din bevidsthedsplan, så kommer de 8 stave. Nogen kalder det forelskelsesstavene eller forelskelsespilene. Men det er i hvert fald et kort, der er spækket med muligheder, med vækst. Mulighederne for at opnå din dybeste drømme, din største længsler. Og det her med virkelig at realisere et ønske, en drøm, få noget til at ske i dit liv. Men det kræver, at du selv tager det første spadestik for at få sat det her i gang. Men så skal du også se, hvordan at det spirer og vokser. Jeg vil gøre dig opmærksom på, at det er utrolig vigtigt. Det er altid vigtigt. Men det er endnu mere vigtigt her i marts måned, at du er opmærksom på, hvad du tænker, hvad du siger højt, fordi det manifesterer sig senere på året. Så sørg for, at det er konstruktivt. Sørg for at tænke stort. Sørg for at tale, drømme stort. Hvis du bliver destruktiv, nedladende, så skynd dig og ret den sætning til noget konstruktivt og til noget positivt. Fordi du har en enorm evne til at få tingene til at ske i marts måned. Det er et godt tidspunkt at søsætte nye projekter. Det er et godt tidspunkt at starte selvstændigt. Det er i det hele taget et godt tidspunkt at investere, uanset om det er økonomisk, følelsesmæssigt art, så er det godt at påbegynde nye projekter, som du brænder for lige nu, for du vil lykkes med det. Der er så meget succes på tapetet. Og det, der er så fedt, det er, når vi så kigger i dit bundkort, så dukker stavenes page op. Stavenes page, som er fyldt med forandringer. Og han har fat i sin store stav. Jeg har altså lyst til at sige, at her kan der altså også være tale om nogle seksuelle energier og nogle seksuelle behov, der bliver opfyldt her i marts måned. Og måske er det på tide at komme ud og få sådan en magic band. Sommer summarum, så taler vi altså om, det her det er din måned. Jeg vil endda våge at påstå, kære vægt, at det er månedens bedste læsning. Du har virkelig sol i sejlene. Vind i sejlene hedder det vist. Hvad bør du være særlig opmærksom på? Jamen du bør være særlig opmærksom på, hvad du investerer i, hvor du bruger din tid og energi, om det er din tid og energi værdig. Vi har kaninen her, som har tabt alle hans sandwiches på gulvet, så jeg er altså også tilbøjelig til at sige, vær lige lidt ekstra opmærksom på, hvad du prøver indbords af hygge her i marts måned, for der kan altså godt komme lidt ekstra kilo på sidebenene, hvis ikke du er opmærksom på, hvad der kommer ind. Du får også kortet Delight, count your blessings and enjoy life, take pleasure in simple things, always expect the best. Så forvent det bedste. Vær let i livet. Livet vil føles som en leg her i marts måned for dig. Blomst, shine, spred dine vinger og vis verden, hvor meget godt der er. At du kommer med, for der er virkelig, virkelig god energi. Hvad er det, du overser i marts? Jamen, du får kortet The Emperor. Og The Emperor taler altså om din evne til
at se skarpt til at tage handling. Så du har ikke helt øje på, hvor charmerende du er, hvor fantastisk du er, hvor målrettet du i virkeligheden er. Fordi du har lidt den her lidt ydmyge indstilling. Det er svært for mig. Det er jo lidt synd for mig. Men det er det altså ikke. Du har så meget muligheden for at gribe mulighederne lige nu. Spørgsmålet er bare, om du vil stå og kigge på, eller om du rent faktisk vil have en bid af kagen. Fordi forandringerne, de kommer. Og de kommer fuldstændig ligesom, at man kan risikere, når man går på casino og får jackpot. Det her, det bliver stort. Men det er op til dig. Du ser det ikke rigtigt. Du ser ikke den her styrke. Alle andre ser den. Og den bliver ovenikøbet i talesat af flere omgange, men du hører det ikke rigtigt. Du er her i din egen boble, kære væk. Så vær opmærksom på ikke at være for meget i dit eget navlepilleri. Fordi det kan altså tage charmen for den her enormt smukke udvikling, som sker. Du får også kortet Spiritual Guides. How would you like to be more spiritual connected? Do you have any unsolved issues from the past? What magical qualities do you wish to possess? Så helt overordnet, der er det altså dig, der er i centrum. Du har mulighed for at blive overøst, overstrømmet af overflod, af kærlighed. Der er mulighed for at udvikle dine psykiske evner, din sjette sans, din intuition. Kært barn har mange navne, men der er virkelig mulighed for at ekspandere på det her område her i marts måned, hvis du ønsker det. Det er også en måned, hvor det er rigtig godt at tage hul på det her tema, der hedder mit indre sårede barn, og tage sig lidt af det, fordi du har virkelig den her styrke. Kommunikation af halschakret dukker altså også op, og jeg oplever, det klart og tydeligt, du er skarp i din måde at formidle på. Så er du i gang med at skrive en bog, måske er du i gang med at skrive et show, et foredrag, så er det altså rigtig godt nu at sætte dig ned og pymse på de her ord, fordi du formår altså virkelig at formulere dig til UG og kryds og bolle og hvad det ellers sidder. Et godt råd, der får du bærendes page igen. Det er altså virkelig det følelsesmæssige, der er tale om her. Det her med at kunne rumme hele dig, hele situationen, hele eventyret. Og tage fat om det, der har betydning for dig. Dyk lidt ned i det. Smag på det. Vær i det. Det er mulighedernes tid, og der kommer altså... Jeg oplever altså, at der kommer flere tilbud end den mulighed, som delfinen kommer med her. Der kommer flere tilbud. Men det bedste tilbud for dig kommer altså ikke to gange. Så vær opmærksom på, hvad du siger nej til også. Så får du kortet med sunshine. Og med sunshine, ja, det skinner virkelig kortet i sig selv. Og med sunshine taler altså om, jamen du har altså mulighed for at shed your light. Virkelig at vise dit lys, din styrke, din positivitet og din personlige power her i marts måned. Set yourself free. Det er en magisk måned, kære vægt. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min video, og det gør mig så glad. Smid gerne en kommentar i kommentarfeltet herunder, og fortæl mig, om den her video resonerede på dig. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!